Jeg er ude og går det, som hedder Go to Gemba. Det vil sige gå ud i klinikken og observere nogle af de aktiviteter, som vi har i vores klinik. Og det jeg gør, det er, at jeg går ud og kigger på vores skadeambulante patienter, fra de kommer ind i det venteareal, til de bliver kaldt ind på stuen, til de bliver behandlet og forlader stuen igen. Jeg har set noget, jeg synes, vi skal tale om i vores afdeling. Og jeg kan eksemplificere det ved, at jeg har haft nogle oplevelser af, at vi har haft nogle sygeplejersker, som har gået ud af stuen for at hente ting og gået tilbage igen. Også nogle gange, flere gange i løbet af et patientforløb. Jeg har også set læger, som har været ude for at konferere med en anden læge for at gå tilbage igen. Og man kan sige, at hver gang det kan der være rigtig god mening i, det kan være sådan, at det skal være, men hver gang vi forlader stuen, så vender vi ryggen til patienten, og har ikke patienten i fokus lige på det tidspunkt. Så det synes jeg er noget af det, vi skal drøfte i vores afdeling, hvordan vi gerne vil fremstå over for patienterne. Det der sker, når man sidder på sit kontor og tager sig af alle de administrative ting og alt den mødeaktivitet, det er jo, at vi tror, at det er sådan, det er ude i vores klinik. Når vi så kommer ud i vores klinik og ser det, så er det ikke helt, som vi tror. Og det er faktisk rigtig interessant. Og så vil det være meget interessant at gå i dialog med vores personale omkring, hvordan vi kan gøre det bedre for vores patienter.